Hej, i dag er det Frejsens Rainbow Loom, der taler. Jeg vil lave et Minecraft-svær af Rainbow Loom, og jeg har ikke noget billede af den. Men I kan se, når jeg har lavet den. Og jeg skal bruge 11 sorte og 12 guld. Og guld det er til tæve til sværet, og sorte til håndtaget. Så, og det er for nybegyndere. Jeg starter med at tage 2 sorte elastikker og sætte fra her til her. Så tager jeg 1 sort elastik og laver 3 løb af pind her. 1, drej og sæt på. 2, drej og sæt på. 3. Så går jeg ned bag de 3 sorte lykker, skubber dem tilbage, griber de 2 sorte nederste elastikker og trækker op på næste pind. Så går jeg ned og river den af. Og skubber den tilbage. Okay. Så tager jeg 2 sorte mere. Sætter fra her til her. Og 2 sorte mere. Fra her til her. Og 1 sort. Og laver 3 løb på den pind her. Så ud. 1. Drej. Sæt på. 2. Drej. Og sæt på. 3. Så skubber jeg de 3 sorte lykker tilbage. Griber de 2 nederste sorte lykker og sætter op på næste pind. Så går ned den pind her. Griber de 2 sorte lykker og lumer op på næste pind. Så går ned og river den af. Så skubber den tilbage på pinden. Så tager jeg 2 sorte elastikker mere. Og sætter fra her til her. Så tager jeg den sidste sorte elastik på spidsen af den pind her. Drej, sæt på, drej, og sæt på. Sådan der. Så skubber jeg de 3 sorte lykker tilbage. Griber de 2 nederste sorte elastikker. Og sætter op på næste pind. Så stikker jeg pinden ned i, og river af. Og tilbage. Sådan der. Det er svært håndtaget. Så tager jeg 2 gule elastikker på spidsen af min pind. Og så tager jeg først det lille håndtag her. Ud på guldbåndene. Og så tager jeg den lange ud på guldbåndene. Løfter den over. Og så er det den sidste lille. Sådan der. Okay, så tager jeg 2 guldbånd mere. Jeg sætter på mit bræt fra her til her. Og igen 2 guldbånd fra her til her. Og 2 guldbånd mere fra her til her. Og igen fra her til her. Så tager jeg, jeg har 4 sæt her. Og 5 med de 2 her. Og der kom 3, det stikker igennem. Det skulle kun være 2 igennem. Nå, det er lige meget. Men kun 2 elastikker gennem alle de sorte. Okay, så tager vi fat i de 4 lykker her på pinden. Fingeren igennem, og så tager jeg de 4 lykker ud på den pind her. Så skubber jeg dem tilbage, de 4 guldlykker. Giver de 2 nederste guldestikker og sætter op på næste pind. Så går jeg den pind her. Giver de 2 guldestikker og lukker på næste pind. Og igen. Og en sidste gang. Så tager jeg min aller sidste guldestik her. Og lægger på den pind, der er her. Og så stikker jeg min pind igennem her. Griber guldestikken. Og trækker den igennem. Hertil. Jeg tager den bagerste op, sådan her. Og så strammer jeg. Og så river jeg den af. Sådan der. Så retter jeg lidt på sættene, så de bliver mere lige.
Så jeg retter på dem. Trækker ud i sådan så de bliver lige. Sådan der. Og sådan. Så har jeg. Jeg river lige lidt ud i den her. Og så har jeg mit guldsvær. Det er så der, man lavede et guldsvær, Minecraft-svær af Rainbow Loom. Tak fordi I så med. Håber I nåede videoen. Hej hej.